VUC Aarhus har adresse på Delgas Avenue nr. 2 i Aarhus. På kortet kan du se, hvor du kan parkere din cykel. Vi har ikke bilparkeringspladser til kursister, så her skal du finde en plads på de omkringliggende gader. På kortet kan du også se, at vi har et rygeområde i gården. Bemærk, at der er rygning forbudt alle andre steder end i rygeområdet, blandt andet ved indgang A og ved indgang B. Overtrædelse af rygereglerne kan medføre bortvisning. Du finder dit schema i Lulus Web, og det er her, du kan se, hvilket undervisningslokale du skal være i. Du finder et link til Lulus Web på forsiden af skolens hjemmeside. Klik her. Log ind ved at skrive dit kursisnummer i det første felt, og de seks første cifre i dit CPR-nummer i det andet. Hvis det er første gang, du logger på, vil du blive bedt om at indtaste en ny adgangskode. Klik på OK. Du er nu inde på dit schema. Her kan du se, at kursisten skal møde mandag den 15. august kl. 8.15. Undervisningen foregår i lokale 3.49, altså på niveau 3 i lokale 49. Bemærk, at hovedindgangen er på niveau 2. Vi glæder os til at se dig på VUC Aarhus.